Hej! Og velkommen til The 46. Velkommen til en ny video. Den her video er en fortsættelse af vores computersmadringsvideo. Fordi det er nu smadredag i Otterup! Så, tidligere der smadrede vi en computer. Og nu skal vi så smadre vores egen mund. Ja. Så vi har de her små sataner her. Jeg ved ikke om man kan nå at se det, men her på den plante hænger en... Vi kan sige navnet. Hænger der tre Carolina Reapers her. Carolina Reapers. Og I har nok godt hørt om Ghost Pepper Challenge, ikke? Hvor man skal spise en spøgelsespeber, som efter sigende er den stærkeste peber nogensinde. Den peber er i forhold til dem her. Men de her er 4,5 gange stærkere end Ghost Pepperen er. Og vi skal så til at spise dem helt friske fra planten. Ja. Så hvis jeg tager den første her. Imens så kan jeg så lige sige, at vi er forberedt. Vi har lige 0,5 liter mælk her hver. Så når vi får halsbrand. Og se den og lige. Prøv lige at løfte den hen mod kameraet, så folk bedre kan se den. Så det her er hvordan I ser ud. Små sataner. Okay. Så jeg er lidt bange mod at indrømme. Du får noget mælk her. Skal jeg skænke om til dig, så? Det må du meget gerne gøre. Jeg vil helst have sød mælk, men det er i orden. Giv mig et glas sød mælk. Så det er mig og Rasmus, vi har gjort her. Vi har lavet en challenge. Ja. Så vi kan jo godt lide at lave et væddemål en gang imellem. Den, der drikker noget mælk først, skylder en anden person romkugler fra en lokale bager, hvilket bare er som at tage en bid af himlen. Ja. Bedste romkugle ever. Ja. Så vi skal lige få et billede her med Rasmus' 1 kilo romkugler til en 17 års fødselsdag. Men der er vel ikke andet at gøre end at tage den og så tage en bid. Vi døber den lige først, fordi de er jo smurt ind i alt muligt pis. Og det pis er ikke særlig sjovt at få i øjnene. Så ja. Så skål! Klink! Ej, jeg er bange. Okay, 3, 2, 1. Det begynder allerede. Den er slem. Husk at tykke godt igennem. Det gør jeg også. Nej, jeg spiste ikke det hele på en gang. Den er slem. Den er slem. Synk det nu faldet. Den er meget slem. Føles som om jeg slugte den fucking... Føles som om jeg slugte den morgenstjerne. Der er bogstavet talt af en stjerne. Og jeg spytter af helvede til. Spis nu det hele, mand. Fuck det. Ja. Jeg skal have noget. Jeg er svimmel. Den gjorde mig svimmel. Jeg græder. Han er virkelig slem. Jeg har godt spist noget rest, mand. Det gør ondt, når man trækker vejret. Jeg vil ikke sige, når jeg trækker vejret, men jeg... Det føles som om nogen står ved en fucking havesaks og klipper mig i tungen. Jeg har det dårligt. Jeg beklager, om jeg ikke kan se mig. Jeg bliver bare nødt til at rejse mig op. Og det her, der fortsætter et kvarters tid endnu. Hvis jeg selv skal sige det, så er det ikke så slemt, som jeg havde regnet med, faktisk. Jeg ved ikke, hvad jeg regnede med, men for ledbror var det slemt i hvert fald. Åh. Åh. Åh.
Jeg skal lige løbe en tur. Det begynder at køre ned for mig. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle løbe en tur. Overhovedet ikke begyndt at køle ned. Jeg synes bare, det blev værre. Ah, okay, og nu ryger det ikke. Shit. Det er ikke rart det her. Oha, nu snart løber bogstavet ud af mig lige nu. Hvorfor har man sådan nogle planter i den her verden? Det ved jeg ikke. Endnu værre, hvorfor besluttede vi os for at fucking æde den? Hvis det var der fucking æde den. Undskyld! Okay. Det var så... Kan vi være en Reaper? Stærkeste chili i verden, i hvert fald af dem, der er opdaget. Det er hermed bekræftet, at den er helvede ud af 10. Vil ikke foreslå, at man prøver det. Nogensinde. En gang i små bidder. Det har nogen inde i køleskabet, hvis du vil have lidt. Mit hoved. Jeg er svimmel på grund af den. Bogstaveligt talt, jeg kan sådan mærke, at jeg sådan glipper et øjeblik. Jeg tror, jeg får tid at se. Se senere, dværggrise. Jeg får så... Fortsat god dværggrise dag. Dværggrise.